jeg skulle lige forbi forbrændingen. Det var jo totalt meget rigtigt. Ja, okay. Ja, hvad gik galt? Hvad så, hvordan skal det? Der er så mange folk, som man alle har lyst til at køre stande med. Ja, så det er sådan en jungle-krig alle på alle. Ja. Jamen, det var faktisk det bedre. Det var kun en lille smule, den der. Det er der også. Når du ikke kan lide noget af det, så jamen, vil du have en øl eller noget cola eller noget? Cola, du vil. Det er lige sådan et lille stemningsbillede. Nu lige hvor vi har passeret Ærø. Så vi tager lige en luk rundt i båden. Hele vejen. Vi har jo hver vores roller. Og vi er bagud, så det går rigtig godt. Klokken er 18.30, og vi er på vej hen mod Femernsundbroen. Og lige om et øjeblik, så skal vi ned i 8 knops hastighed, fordi det er hastighedsbegrænsningen hernede. Kaldes tog til tiden. Jeg behøver ikke tænke sådan en zoom i gang. Altså lidt underligt, synes jeg, fordi statskolen der står over en, så er man der uden for hvad hedder det, røde. Ja, det virker lidt underligt. Ja, det er ret. For en dejlig dag. Travemünde Hafen. Det er godt. Det er lige her. Det er lige her, hvor vi er. Efter 9 timers sejlads fra Bogense og til Travemünde, kommer vi så i land og finder ud af, at der ikke er en eneste restaurant, der har åbent. Så må vi jo klare os selv, som vi nu bedst kan. Café Honoré, og bagefter så går vi nok direkte i seng. Det er ikke umuligt.